Deres adfærd, det ender meget med hinanden. Ja. Det skal du have med hjem. Vi skal i gang med lotteri. Du har selv lodder. Skal jeg det? Ja. Hvor meget? Gider du at gå henover i det første rum deroppe? Ja, og så det bord, der ligger det her hjørne hernede af. Der ligger en seddel med lotteri. Du kan priser på lotteri. Ja, prøv det. Nej. Der kommer så meget fisk. Så får vi fire, der mangler en hund. Åh, jeg har ondt. Det er store ryger her. Og hvad med de to? Det ryger til godt. Jeg venter. Nu bliver jeg ind til 4-5 jo. Så får du nok en der jo. Der er store chancer. Vi har lidt sparetid. Lone, prøv lige at spille op. Lone. Hvad? Nå, du vil have dem på den anden side. Ja. Det er det, der gør, at de kommer igen, ikke? Ja, ja, det er bare... Det er jo sjovt, det kommer godt. Altså, jo, tak skal du have. Ja, de er blevet små, de der to. Ja, de skal nok blive lige så store. Jakob. Kom. Kom her, kom mor. Kom. Så skal hun hjem og holde fest, og hvem den kommer med som gæst, og dejlig chokolade og kager til. Hvor smiler hun, hvor er hun glad, hurra, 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 men denne dag er også. Og så tager vi en solution. Så, technical. Technical. Og det næste vi tager, det er Claus' hund. Nummer 45 får den der. Ja, den tager jeg. Et stykke. Og så er det Boogie. Så tager vi den. Sammen med mig, det er en gevinst i sig selv. Nummer 24 får den sidste. Helle? Det er ikke rigtigt. Ja, det er jo noget i den størrelse. ja, det er den. Hvor dejligt. Det er jo sjovt, at vi så jo billeder af dem der, så skulle vi have lov at vælge. Og så skulle vi så derned her i uge 6 og så kigge. Ja. Så var det en helt anden, vi valgte, end den vi havde. Det har vi opprøvet, det der. Vi var fuldstændig sikre på, at den, der hed grøn, den skulle vi have. Det var vores. Og da vi så var dernede, så rendte der sådan en tyk bamse rundt og var rigtig bushy og skældte sin mor ud. Og med, og vi sådan,
Ej, han var altså lidt spændende alligevel. Og han blev ved hele tiden at komme over til os og sådan noget. Det var. Nå, var det så ham her? Det var ham, vi ville have. Banditten, ja. Du er så første vælger, eller hvad? Ja. Nå. Og så valgte vi så ham der. Men han havde jo sådan en, han var jo hvid her bagved, så han havde faktisk ligesom sådan en sort ring oven på hovedet, da han var født. Ja. Så da vi så billederne første gang, tænkte vi, ham vil vi ikke have. Så det var de to andre. Uanset hvad, det er jo ikke tvivl om. Så er det jo sådan, som det skal være. Ej, du kan ikke tage fat i halsbåndet. Ja, så er det helt forkert på alle de andre. Du skal ikke have fat i halsbåndet. Møller, slip. Han snyder. Han har fået fat i halsbåndet, så kan han gå med ham. Bendix. Du har set også, det er sådan, der er fint. Jeg tror bare slet ikke, det er sådan helt med. Så er jeg tilbage. På så stadig kan du få med det. Så lige de sidste måneder. Det er meget skidt. Der skulle du hen og skade. Nej, det var bare over ved Nå, det kunne bare stå der. Der er han begyndt sådan